Velkommen til Dialog. I slutningen af sidste år kom Liberal Alliances leder ned fra træet og gik sammen med de konservative og Venstre ind i en ny regering, VLAK, som betød, at de borgerlige fortsat har regeringsmagten. Den politiske situation har egentlig ikke ændret sig. I det stedet for at være udenfor, er de konservative og Liberale Alliance nu indenfor, hvor de politiske kompromiser skal indgås, for derefter bliver lagt frem til forhandling. Regeringens parlamentariske grundlag, Dansk Folkeparti, synes at have et godt øje til Socialdemokraterne, og omvendt i øvrigt, hvilket ikke gør livet lettere for den borgerlige regering. Den store knast i 2016 var kampen om lavere topskat, men den er væk nu, så de øvrige politiske emner, der også var en del af 2016, er klar til at komme på banen. Et justeret forslag til en model for boligbeskatning er nu på banen fra den nye regerings side, og et nyt forsvarsforlig, ja, det dukker også op i løbet af 2017. Så er der effektivisering af den offentlige sektor, og det plejer som regel at betyde færre ansatte. Og så er der spørgsmål om øget vækst i det offentlige, og hæve pensionsalderen, SU-besparelser. Ja, der er flere ting, som er på banen. Så lad os komme i gang. Velkommen til debat og mellem Kasper Nordborg Kjær, som er SF folketingskandidat i København, og Louise Winther Alis, sådan var det, ja, det er Alis, som er folketingskandidat for de radikale Venstre, det er ude i Rødovre, og det er Københavns Storkreds. Jeg starter med dig. Ja, det er ikke nævnt. Jeg skal også lige sige, at hvis vi ikke når det hele, så gør vi ikke det, fordi vi tager diskussionen og debatten, og så er det det. Men der var noget, der er kommet sådan her for lige før vinterferien i hvert fald. Taxalovgivning, Uber. Hvordan er SF's holdning til Uber, og så øvrigt den taxalovgivning, der så er en følge af det? Jamen, jeg synes, den måde Uber har drevet forretning på i København, og også andre steder i verden, er ikke noget, jeg kan lide overhovedet. De er gået ind og har set stort på de regler, der har været gældende, og i virkeligheden har de gået rundt og lavet piratkørsel, og det er jo også blevet dømt for at være ulovligt. Så jeg er rigtig godt tilfreds med, at der nu er lavet en ny taxalov, der stadigvæk skal foregå. Altså hvis man skal have en taxa, så skal det være på ordentlige vilkår. Så kan Uber sådan set godt lave taxaer, men de skal gøre det efter de samme vilkår som resten. Og det synes jeg er en stor sejr, fordi jeg synes, vi har som samfund et problem, hvis vi kan lave os nogle regler for, hvordan vi godt kunne tænke os, at vi skal have en bestemt industri, og så der bare kommer nogen og siger, at nu ser vi stort på det, og vi dumper priserne, og vi er fuldstændig ligeglade med, om hvem det er, der kører, og hvad er det for nogle vilkår, de har, og også hvad er det for noget, de udsætter de personer, der kører rundt for. Så nu er det jo både blevet dømt ude for nu, med den her måde at gøre det på, men det er ovenikøbet også ulovligt at køre med en Uber, så vidt jeg ved. Og det er jeg faktisk rigtig godt tilfreds med, og det ser jeg meget positivt på. Ja, og de radikale. Ja, men jeg kan kun tilslutte mig. Jeg har aldrig selv kørt med Uber, helt bevidst, både for min egen sikkerheds skyld, men også fordi, at jeg vil hellere betale for en taxa, hvor jeg ved, at det er under ordentlige forhold. Jeg tror, at hele Uber for hibelsen i starten, der var mange, der red med på bølgen, og det er jo en del af det her deleøkonomi, koncept, som spreder sig meget, og hvor der er mange forskellige gradbøjninger af det her. Og der tror jeg netop, man kan blive fanget i den her begejstring, uden at indse, hvor mange omkostninger der kan være. Og det er jo tilfældet her, at der er omkostningerne simpelthen for store i forhold til de fordele, der kan være ved det. Der har jo været, der er jo, som du har nævnt, at der er nogen, der har været en tur i retten, og det er ulovligt. Og også, der er også noget med skattebetalinger, der er helt nogle regler, og hvad med dagpengeret og så videre, det man så får, fordi er det sådan, er det også noget med udvikling, der er jo noget med en app, man kan trykke på, og så kommer den og så videre. Er vi lidt sådan bagstræberiske over konceptet, fordi det er måske det, der er fremtiden omkring? Det synes jeg ikke, vi er. Jeg synes, at vi som samfund stiller nogle krav op til, hvordan vi godt kunne tænke os, at både vores personer skal behandles af ansatte, men også der er jo en grund til, at vi har lavet de regler, som vi har lavet for taxichauffører,
det er jo fordi, vi godt kunne tænke os, at den her arbejdergruppe, jamen den er ligesom enten opfører sig ordentligt, eller bliver behandlet ordentligt. Det er jo to sider af samme sag. Men det er da klart, at der sker jo nogle ting, hvor man siger, at vi er nødt til som samfund at holde fast på de her værdier, som vi jo egentlig gerne vil have ned omkring det. Og det er jo både gældende for sådan noget som Uber, men det er jo også gældende for Airbnb, hvor det jo også er samme problemstillinger. Samme med boliger. Ja. Der er deleøkonomi, hvor der lige pludselig er en masse, der lejer deres lejligheder ud til meget billige penge. Og det kan være nogle fordele i, men der kan også nå en grænse, en smertegrænse, hvor det lige pludselig bliver for meget, hvor at vi har boliger, der står tomme og kun bliver brugt som udlejningsboliger, fordi man kan tjene mange flere penge på det. Så får vi også problemer. Der kan man jo se i byer som London og Paris og Barcelona, tror jeg det er, der går ind og prøver simpelthen aktivt laver regler for, hvor meget man må leje sin lejlighed ud til Airbnb, hvis overhovedet man må, fordi at man kan se, at det underbyder alt hotelpersonale, underbyder alt andre, og det vil man simpelthen ikke interesseret i, plus at det presser priserne op på huslejen, og det vil man heller ikke have. Man vil gerne sikre, at man har byer til alle, og også så man ikke skal have de her tomme boliger. Og så tror jeg, det er Berlin i stedet for London, men det Jeg har faktisk, udover at det presser priserne op, så har jeg også hørt eksempler på folk, som er blevet tilbudt en lejeaftale, hvor de får at vide, at de kan altså kun bo der 6 måneder om året, fordi at den anden halvdel af året, der skal den udlejes på Airbnb. Og så får du en situation, hvor du faktisk næsten ikke kan finde noget til leje, fordi at det vil kun være på midlertidige forhold, fordi at det er mere lukrativt at udleje den i ferie. Altså, hvis du nu havde sådan en lejlighed, eller lå en lejlighed, så kunne du leje den fra 1. oktober måske til april, 1. april følgende år. Så bliver du smidt ud bagefter. Ja, men så kunne du finde en anden lejlighed, hvor du bor fra 1. april til 1. oktober. Er det ikke? Men er det ikke sådan, det er en dobbelt så høj pris. Jo, men kan det ikke sådan noget, man så ender i? Jeg hørte faktisk til sådan noget. Jeg hørte et eksempel på, at der skulle være en eller anden maksgrænse på, hvor meget man må tjene på Airbnb om året, så man sikrer sig, at folk bruger det i ferier. Nej, det var et antal uger. Det var 6 uger om året, så du sikrer dig, at folk kun gør det i forbindelse med, at de er væk, og de ikke udnytter det her som en konkurrence til. Men jeg har læst her lige, jeg ved ikke om det er i dag eller i går, at inde på Københavns Rådhus, jeg tror det er Socialdemokraterne, SF og Enhedslisten, at man forhandler om, at der skal være en vis grænse, et vist loft for de der udlejning, de der boliger. Kunne det være en vej frem? Det synes jeg, man er nødt til at overveje, fordi vi er nødt til at erkende og sige, at der er nogen, der udnytter det her til en grad, hvor det bliver for meget, hvis man kan sige det sådan. Fordi i princippet har jeg jo absolut ikke noget imod Airbnb, at folk lejer deres lejlighed ud, mens de er væk, er jo i princippet rigtig, rigtig fint. Der er jo ikke noget som sådan problem med det. Problemet er, når det går hen og bliver en industri, der gør, at man lige pludselig laver sit eget hotel på nogle andre vilkår end de hoteller, som ude i byen sørger for, at vi har arbejdspladser og har folk, der bliver for løn. Jamen, så begynder der lige pludselig at være nogle andre dilemmaer i det. Når man så oveni møder den slags problemer med, at folk, der får nogle underlige lejekontrakter til at bo der fast, eller ikke kan bo der fast, eller skal betale i meget dyre domme, fordi priserne bliver presset op, jamen så har vi som by et problem, fordi så er det, vi kommer til at have en by, hvor det kun er for de rige, og der ikke er plads til dem, som måske ikke har alle de midler til at bo her. Og det er ikke sådan en by, jeg godt kunne tænke mig. Jeg kunne godt tænke mig, at der var plads til både den studerende, men også den velhavende, men der er plads til alle. Godt. Ja, vi bytter, eller skifter til boligskatten. Det er jo noget, som betyder noget for mange mennesker, fordi et sted skal man jo bo. Og det betaler man skat uanset om det så er lejet bolig, eller det er ejerbolig, fordi det kommer ikke gennem huslejen jo. Hvad er de radikales holdning omkring det med boligskat? Der er jo et forslag, der ligger fra regeringens side, som man så skal tage hul på, og formentlig går det frem til grundlovsdag. Det har jeg så hørt. Ja. De fleste er vist godt klar over, at hvis vi skal beskatte noget i Radikale Venstre, så vil vi helst have, at det skal være på bolig og ikke på arbejde. I særdeleshed det forslag, der ligger lige nu med at hæve især på de dyrere lejligheder og de dyre boligheder, synes vi er meget, meget skævt. Og det er selvfølgelig det er jo i modstrid med den radikale, men det skal jo ikke være for enhver pris. Vi synes, at det er urimeligt, at man faktisk giver skattelettelser til de allerrigeste nu. Ja, det er jeg sådan set enig i. For os handler det jo meget om at sikre, at vi har et skattesystem, der ligesom er passet til den virkelighed, vi er i.
Og der er brug for, at der bliver nogle justeringer, nogle ændringer, og så har vi brug for at sikre, at der også er plads til, at unge kan komme ind på boligmarkedet og være en del af det, og de skal ikke lide under, at der så bliver lavet de her ændringer, uanset hvordan de så ender med at komme til at se ud. Men i hvert fald er det jo sådan set en bunden opgave, at vi finder en løsning, fordi der er et stort behov for, at nu der kommer en ændring, der ligesom passer til hvordan virkeligheden ser ud i 2017. Ja, fordi at nogle af de ting, som de også kunne, der er også noget millionærknæks, bliver det så kaldt, nemlig at man op til 3 millioner betaler 1% sats, og så over, så kommer man op på en anden procentsats, dem der er over det. Det er jo der af budene. Er det en det er da sådan, det er nu, ikke? Ja, men der er nogen, der gerne vil have det i stedet for en fladeskat, sådan det måske man kan sige. Regeringens udspil er et fladeskat, og så er der millionærknækket, som man har nu. Som så skal rykkes højere? Ja, rykkes højere eller længere ned. Altså, det er jo nu snakker vi nok noget forhandlinger, men okay, så må jeg sige, den flade skat. Skal vi starte med den? Jamen, jeg synes jo, dybest set er problematisk at rykke for meget rundt på boligskatten. Jeg tænker, at det kunne... Altså, hvis vi skal derhen, hvor vi gerne vil hen, så bliver du nødt til at gøre det over en meget længere årrække, fordi man straffer folk, der allerede har et hus, hvis du ændrer beskatningen for drastisk. Det giver sig selv. Men vi er flere, der er begyndt at snakke om det. Det er ikke sådan officielt radikal politik endnu, men der er flere, der begynder at debattere, og at om ikke man kunne se på en mulighed, eller en løsning, hvor du beskatter fortjeneste ved salg af ejendom. Ligesom man gør i Sverige, der betaler du skatten af det, du har tjent på din lejlighed. Det vil sige, at du ikke på samme måde bliver bundet med en bolig, du ikke kan komme af med, fordi den simpelthen, at du ikke har råd til at sælge den nærmest. Hvis man har købt og ikke har råd til at sidde i den. Ja, hvis man køber en bolig til 1 million og sælger den for 2, så beskattes den 1 million forskel. Ja. Det er princippet i det. Yes. Og det kan jeg godt se nogle fordele i, fordi vi har jo havde igennem nogle perioder, hvor der har været kraftige prisstigninger rundt omkring, især i hovedstadsområdet. Og der er der helt klart en mulighed for at gøre det på den måde. Det synes jeg, der kan være meget fornuftigt. Fordi jeg har jo generelt det princip, at vi skal jo gerne have dem, der har den største byrde. Det skal også ligge på dem, der har den største indtjening. Men derved nytter det jo ikke noget, at vi laver en ændring, sådan at folk lige pludselig ikke kan betale eller bo i deres hus, fordi de står i den situation. Det er jo ikke nogen, der har interesse i, at de lige pludselig skal gå fra hus og hjem, fordi der bliver ændret på grundlaget. Så det er klart, det bliver over en overrække, men en beskatning af fortjenesten, synes jeg, der lyder som en af de bedre måder at gøre det på. Din politiske leder, Morten Østergaard, han har været fremme med jeg ved ikke, hvor meget det har været kendt, men det nedsætte rentefradrag, det kunne være en måde, altså være et spil ind i forhandlingerne. Jamen der er jo mange du kan jo skrue på en masse forskellige knapper, og man skal jo hele tiden gøre det med det overordnede mål for øje, og sikre, at der ikke er nogen, der brænder nallerne, og at den byrde, eller det løft, du giver, ikke lander skævt. Det er den overordnede. Og der kan du ændre, der er jo mange parametre, du kan skrue på. Men det er et forslag, men det kunne ikke være en god idé, fordi sådan grundlæggende, hvorfor skal man have et rentefradrag på noget, man har lånt? Jo, men så er det jo igen, så skal du det ved godt, at der er historie bagved og så videre, ikke? Men alligevel, når vi snakker sådan lidt overordnet, hvorfor skal man så var det en vej til at få væk det rentefradrag, så man kun betaler skat af indtægten, og ikke skulle fradrage noget. Jo, men det er en mulighed. Igen, så skal det jo gennemarbejdes og sikres, at der ikke er nogen, som brænder, fordi det kan du ikke. Det vil jo ramme folk med retrospekt. I morgen, men ligesom med den svenske model, der gjorde man det heller ikke fra den 31. december til den 1. januar. Jo, men helt sikkert. Helt sikkert. Det var også klart være en mulighed. Ja. Og der kan man så sige, at der må man jo ind og kigge på og sige, hvor stor kommer til at være prisudviklingen, fordi at der vil jo være en ændring i priserne på husene, fordi at der vil være en ændring af de omkostninger, der er ved at bo der. Og vil det så betyde, at nogen, der skal ind på boligmarkedet, vil have svært ved det? Det kan jeg måske godt forestille mig, hvis priserne bliver nogenlunde stagnerende eller deromkring, fordi de vil have en større udgift til renter. Og hvad så i det tilfælde, at renterne begynder at stige voldsomt igen om måske 5 år, eller hvad det nu kan være, jamen så vil man også stå lige pludselig, hvor folk jo faktisk
kan stå med nogle rigtig dyre lån, og så vil det ikke interesse. Så jeg synes, der kan være der er nogle svære dilemmaer, som bliver langvarige at drøfte og komme frem til. Vil du sige mere? Eller? Ja, men jeg siger så, at tanken jo bag forslaget, det er jo, at der skal være plads til skattelettelser. Ja. Og vi har været inde med, at så skulle man have betale mindre i boligskat, og så var det især store byer, Nordsjælland og Viskebæltet og København og Frederiksberg, og så Aarhus og Aalborg, måske de store byer. Ikke? Mm. Og så blev det sådan noget med jeg hørte det der skrækeksempel, 200 kroner ned i Tønder. Ja. Det kunne man få i fradrag. Men kunne det ikke være, at det handlede om skattelettelser? Kunne man gøre det på en anden måde? Hvorfor skulle skattelettelserne falde på bolig? Hvorfor kunne de ikke falde andre steder? Altså den indtægt, vi tre har som almindelige lønmodtagere. Mere eller mindre. Altså flytte skattelettelserne derover? Altså rent sådan generelt altså omkring... Jeg mener faktisk ikke, at vi behøver at blive ved med at lede efter skattelettelser ved at skære her og der alle vegne. Nej. Jamen, det var enkelt. Ja, det er jeg også meget enig i, for vi er i en situation nu, at siden sidste valg sidste jeg hørte, det var der 6.000 færre offentlige ansatte. Og det er jo fint i tråd med, hvad der blev lovet i valgkampen fra de blå side af, at man gerne vil have en nulvækst eller en minusvækst, eller hvordan man ender og drejer det. Men det, der bare er sket, det er, at der er kommet færre offentlige ansatte. Det vil sige, at vi har færre lærere til at undervise børnene, vi har færre i ældreplejen til at tage sig af de ældre. Vi skærer på nogle ting, som vi jo godt ved gør rigtig ondt. Der er lige nu en frygtelig historie nede fra Lolland, tror jeg det er, med hjemmepleje, der er underbudt, og derved så også kommer nogle skrækeksempler på ældre, der ikke får den pleje, de har brug for, og den er de behov for, og de ikke får maden på de rigtige tidspunkter. Og alt det er jo konsekvenser, hvis vi bliver ved med at skære ned, også på boligskatter, og ved med at lave skattelettelser, jamen så er konsekvensen bare, at kvaliteten bliver tilsvarende dårlig. Og det er jeg ikke interesseret i. Jeg kunne godt tænke mig, at vi kunne investere i skolerne, investere i ældrepleje. Og det er selvfølgelig ikke noget, der kommer gratis, og det er ikke noget, der er billigt, men det er en værdi, som jeg rigtig gerne vil have med, sådan at vi har en ordentlig ældrepleje, vi har en ordentlig folkeskole, og vi har nogle ordentlige daginstitutioner, som vi ligesom også kan se hinanden i øjnene og sige, det er det, vi gerne vil have, det er det, vi gerne vil lægge vægt på i vores samfund. Nu er der også blevet skåret og sparet i så mange år, så vi når til et punkt, hvor standarden simpelthen er så lav, så når du skærer mindre, så ryger det under folks forventning til, hvad et velfærdssamfund byder sine medborgere. Og så ender du i en situation, hvor flere og flere vil gå ud og søge private løsninger, alle dem, der kan. Det vil gøre, at det, der så er tilbage, bliver endnu dyrere og endnu mere ineffektivt, og hvor man så skal skære endnu mere. Så det bliver en større og større gradvis skævvridning, og det er ikke det Danmark, jeg vil ønske mig. Men det burde jo ikke komme så langt, som du nævnte før, dermed, at de borgerlige havde lovet i valgkampen, og nu var der færre ansatte. For jeg mindes da, at Dansk Folkeparti sagde, at der skulle være 0,8% stigning, altså omkring det med de bløde sociale, sundhedsmæssige ting. Så der er jo egentlig et flertal i Folketinget så for det. Hvordan klarer man det, at med det der med at love noget? Altså det plejer altid at være pisk til politikere, du lovede at. Men jeg synes, jeg har ikke hørt den der pisk komme over fra Dansk Folkeparti. Altså, nej, men det er jo fordi, der er en diskussion af, hvordan det så reelt bliver udmøntet. Nu har vi jo også den tidligere regering, den gik jo fra at have et rigtig dårligt resultat på væksten, og så fandt Danmarks Statistik ud af, at de har opgjort det hele forkert, og så var det lige pludselig et rigtig godt resultat, de har fået. Så jeg synes, det er rigtig svært at forholde sig til de tal, fordi de lige pludselig er blevet relativt utroværdige at bruge som argument. Men det de i hvert fald gik ud fra at sige, og det må man give Dansk Folkeparti som kredit, det er, at de sagde, at vi vil ikke have, at der kommer drastiske nedskæringer i offentlig sektor. Om det holder stik, det viser det jo så ikke, at det er nok ikke helt gjort, fordi der er jo kommet færre offentlige ansatte, så den holder jo ikke stik. De har i hvert fald formået at sætte det lavt nok til, at der er færre offentlige ansatte. Og det kan man jo så kritisere, fordi det synes jeg bestemt, man skal. At sige, men det vi har brug for, at vi får flere i den offentlige sektor, og vi har ikke brug for færre, vi har brug for flere hænder og ikke færre hænder. Godt, vi skifter fra en boligskatten over til noget andet, forsvaret. Ja. For der skal være et forsvarsforlig her i 2017. Det er en bunden opgave, fordi det udløber ganske enkelt. Yes. Hvordan, jeg vil næsten ikke spørge, hvordan har de radikale med forsvaret? Men
Hvis vi tager en så vil jeg hellere vente den om og sige, at jeg hørte et rigtig spændende indslag angående det møde, der har været her med, hvor man i NATO gerne vil have den op på 2%. Eller der er nogen, der gerne vil have, at alle skal skyde ind med de 2%, som man har forpligtet af bruttonationalproduktet. Og der var åbenbart en debat om, hvad der så går ind under. Altså, at man kan karakterisere som at være en del af det her, vi kalder for forsvarsmidler. Altså når man laver udviklingsstøtte, arbejde i nærområdet, konfliktmægling. Så der var en hel, altså det her med at definere, hvad er det egentlig, vi kommer i den kasse. Og der synes jeg, det kunne være rigtig spændende at se, i stedet for bare at gå ind og støtte USA i den ene krig efter den anden, så at kigge på nogle alternativer til, hvordan man eventuelt kunne undgå konfliktoptrapning. Så ikke bare krudt og huler. Ikke bare, helst ikke overhovedet krudt og huler. Nej, ja, okay. Nej, man kan også sige nu, at nu bliver vi jo lidt, altså, vi har jo troet til at komme ind i og sætte flere penge af. Og det er jo ikke noget, jeg specielt meget bryder mig om, for jeg vil jo hellere bruge pengene på velfærd. Og man kan jo sige, at der er også en verdenssituation, der ændrer sig, og det er man selvfølgelig også nødt til at kigge på. Men for at være helt ærlig, så vil jeg hellere bruge pengene på alt muligt andet, end på krudt. Det vil være mit udvalg. Men det tror jeg næsten de fleste. Jeg hørte faktisk en debat, hvor der var nogen, der snakkede om, når nu man så laver klimafremmende tiltag, og således måske forhindre, at der kommer tørker og oversvømmelser, og sikre, at der ikke bliver konflikter i områder på grund af netop tørker og oversvømmelser, når de her fortrængte folkefærd begynder at bevæge sig rundt. Om det så også kunne komme i den, og så synes jeg, så bliver det nemlig rigtig interessant. Jeg synes næsten, nu sidder jeg, så ser jeg et billede for mig med den her tank, med den der store kanon der, og så nærmest en fredstue, eller også en grøn gren stukket ned i, så der ikke kunne komme noget. Ja. Det var en måde at være militær på. Ja. Nå, det er bare det billede, du fik for mig til at sige. Nå, men ellers vil jeg sige, altså man siger det der med de 2% af bruttonationalprodukt, vi skal bruge. Det har vi aftalt i NATO, altså det er jo så Danmark, sammen med alle de andre lande. Og det har man også aftalt med Obama, det har man også aftalt med George W. Bush, de to tidligere præsidenter, demokrat og republikaner. Så der er de jo enige, republikanerne og demokraterne i USA. Men nu har vi så fået Donald Trump. Sorry. Donald Trump. Ja, at han virker så mere klar i mailet, altså det skal I sgu. I skal bare lige op på 2%, ikke? Og det er der få i NATO-landet, der er. Men jeg tror ikke, han dog mener, at det skal være inden årets udgang eller noget af den stil, selvom man godt kunne mistænke nogle gange ved det, jeg skriver. Men hvordan ser du på det der med, sådan helt ensporet, var jeg lige ved at sige, vi skal op på 2% over en årrække i hvert fald? Jeg tror ikke på, at Donald Trump bliver siddende til det næste danske folketingsvalg. Men uanset hvad, så igen, så synes jeg, det kan være rigtig interessant at tage debatten om, hvad der kan gå ind under det her. Fordi mange af de kriger og de konflikter, vi ser nu, er jo netop affødt af klimakriser. Hvor du har tørke, du har folk, der bliver fordrevne, folk, der ikke kan hvor deres levegrundlag forsvinder, og de så bliver tvunget til at forlade deres hjemegn. Og så får du stridighederne, og så får du krigene, og så får vi flygtningestrømmene. Så vi har alle sammen en interesse i at undgå, at konflikterne optrappes. Og hvis man kunne få det ind under i de 2%, så vil jeg nærmest lige gå ind til at sige, at så kan vi endda hæve den lidt. Men du er nogenlunde i det? Ja, for dig til de spørgsmål. Men er det ikke til under ulandsbistand? Det som jo, og jeg siger, synes, altså, og så hører det til der. Ja, og jeg synes også, der kan være noget farligt i at begynde at blande militæret ind i de her forskellige ting. Men jeg kan sådan set godt være enig i, at hvis det er, at man kan lave sådan nogle krumspring og holde dem opdelt til, og så kan man godt kigge på, om man kan lave den slags modeller. Men jeg synes også bare, at vi er nødt til også at være en vis form for ærlighed, for jeg tror også, at NATO godt kan gennemskue, hvad det er, de penge bliver brugt til, og hvad der ikke bliver diskuteret. Jo. Så derfor så synes jeg også, at vi er nødt til også at sige, vi har ikke et ønske om at bruge så mange penge på militæret. Vi vil rigtig gerne bruge pengene på noget andet. Og så kan man sige, om Donald Trump bliver siddende eller ej. Jeg frygter desværre, at han godt kan sidde der i 8 år, fordi
jeg synes, man har en tendens til at se, at når man har en præsident i USA, man er rigtig sur på, så får han til at sidde der, så længe han kan. Ikke? Jeg er sur på ham. Ja, men det er lige før. Men problemet med ham er jo, at han er så utilregnelig. Vi ved faktisk ikke rigtigt, hvad han kan finde på, og det er selvfølgelig sikkert også hans strategi at være det, fordi så kan han få presset folk, der er bange til at bruge nogle penge, som de måske ellers ville have brugt på det. Men det er jo ikke så meget, vi sådan set kan ændre på. Det er bare noget, vi er nødt til at forholde os til og have den diskussion, og så finde ud af at sige, hvad er det så, vi gerne vil som Danmark, og sige, hvad kan vi selv, og hvad vil vi selv. Og igen, så er forsvar bare ikke det, hvor jeg vil bruge flest penge på. Og det er jo ikke småpenge, det drejer sig om. Det er jo op mod 17 milliarder, man snakker om, for at kunne rave op på de her 2%. Og det er altså allerede lige en god chat penge. Det er noget, du sagde der med, at man kunne regne nogle ting ind, som ikke... Det er jo ikke mig, der sagde det, det var faktisk... Det du sagde, ja. at andre havde sagt. Så. Ja. Ikke? Men at man kunne regne forskellige ting ind, sådan det blev mere og mere forebyggende. Mm-hmm. Det var jeg tænke på, det kunne jo faktisk det, man kritiserede George W. Bush, da han gik ind i Irak i 2003. Der var ikke en plan for, hvad bagefter. Fordi man havde vundet, erklærede han jo, og så trak man sig ud. Obama, han ville ikke røre Irak, men ikke? Altså, så det fik lov til at eskalere. Hvis der nu havde været en plan, som du tænker, havde det så været bedre? Og hvis de havde forhalet det, så var det aldrig sket. Altså, det er jo det, der nej, skulle gå så stærkt. Det var netop skete det. Nu er fordi, virkeligheden bare en anden. Altså, den er, at de trak sig ud. Og så var der sunni-muslimer og hvad det ellers hedder dernede, gik i krig med en anden. Man skal da aldrig gå i krig på sådan en forhastet... det gjorde de. Nu tager vi det som... Jeg kan godt være meget enig med dig sådan set, at det skal man ikke. Man skal altid veloverveje og så videre, uanset hvad det er i livet. Jeg tror ikke, jeg forstår spørgsmålet, for du siger, hvad nu hvis, og så siger du nu... Jo, men altså det der skete så, det var, at han gik i krig, eller USA gik i krig, og trak sig ud. Ja. Efter de havde vundet. Det erklærede han i hvert fald, George W. Bush. Der havde været kritiseret for, at der ikke var en plan for, altså plan B, som man kalder, efter krigen. Ja. Og så var det, jeg så siger, det du sad og snakkede om før, om at man kunne gøre sådan og sådan og sådan, sådan mere forebyggende, det var sådan noget, man skulle have gjort. Og så havde man undgået, at konflikten eskalerede. Ja, fordi man gik jo ind. Jeg ved ikke hvorfor. Der er mange konspirationsteoretikere, der har idéer om, hvorfor man gik ind i Irak. Men man påstod, at det var fordi at Saddam havde masseødelæggelsesvåben, og det viste sig jo ret hurtigt, at det havde han ikke. Jeg tror bare, hvis man havde ventet, hvis man havde forhalet det projekt, så var det aldrig blevet til krig. Og så behøver du ikke at have en plan til at rydde op bagefter. Men man klarer sådan... Men jeg vil faktisk sige, da Irak-krigen startede, der kan jeg huske, jeg så BBC en hel del på det tidspunkt, de sagde, de foreså, at det blev den korteste krig i historien, og de regnede med at være ude om 3 måneder. Det kan jeg huske, de sagde i starten, da de invaderede... det har jeg hørt før. Den slags løfter. Ja. En meget kort til sidst her. Men der er jo ikke nogen tvivl om, at Irak-krigen er jo en katastrofe, og den er også svær at sammenligne med sådan et forebyggende arbejde. For det er jo klart, at man har et samfund, der har en diktator, der ligesom... han italesætter jo også selv, at han havde nogle farlige våben, og det var jo nok mest for at afskrække naboerne. Han havde måske ikke lige forventet, at USA ville gå i krig med ham. Men det var jo en katastrofe, og det er jo stadigvæk en katastrofe, og man betaler jo prisen nu for at have Syrien i en kæmpe konflikt, der ligger lige ved siden af. Den tager vi en anden god gang, og det bliver det sidste ord i øvrigt fra Kasper Nordborg Kjær, som er SF-folketingskandidat i Københavns Storkreds. Louise Winther Alice er fra det radikale Venstre og folketingskandidat, men det er så ude i Københavns Omegns Storkreds. Tak til begge, og tak til seerne.